at livet er dejligt i solskin og blæst, i øst og i vest, men hjemme er bedst. Se, det tænkte slet ikke Frederik og Knud og Axel dengang, da de tre rejste ud. Først lod de manchetskjorten vaske, så pakkede de deres taske til mor og til far. Med samt onkel Harald sagde de farvel, au revoir. Tre raske prinser højt fra nord, de ville ud på livet. De ville se, hvor pebret grom, og tog billet til skivet. Hver fik en madpakke med i en snor, og på Fionia gik de ombord. Tre raske prinser højt fra nord, har det så trist herhjemme. Derude på havet var søen lidt høj, Knud sagde, den er drøg, og Frederik var sløj. Og før de endnu havde nået Skagerrak, så var der nok også en Axel, der knak. Og før de nåede Le Havre, var alle tre blege og mavre. Men ved riveraren stod kong Christian og vinkede fra en altan. Tre raske prinser højt fra nord havde billet til Bangkok. Men før de nåede Singapore, så fandt de vejen lang nok. Da de langs kysten af Indien for, stod de og vinkede ind til Tagore. Tre raske prinser højt fra nord hilser fra dem derhjemme. I Bangkok stod kongen en lille starut i strivret jakut. Han sagde hudliput, og Knud, der kunne spansk, sagde det vist nok betød: kom bare i landen, vi skal have en bid brød. Han sagde, det var godt, vi kom sammen, og kongen slog en på tamtammen. Så spillede de La Rulle Marie for tromme og bækkenparti. Tre raske prinser højt fra nord fik overragt vejr i Nærium. Hilste på landets matadorm og på hans ministerium. En af dem lignede et uopklaret mor. To havde skæg ligesom rødder på roer. Tre raske prinser højt fra nord følte sig næsten hjemme. Kongen nu først inviterede de blev til fin matiné og 5 o'clock te. Først så de sagt op med Paul Reumert som gæst. Han spillede på Siams med skæg og sydvest. Og teen blev serveret af en kaffer med krøllet paryk à la soifer. Og folk råbte hil, men så gik der ild i en udstoppet hundkrokodil. Tre raske prinser højt fra nord slukkede ildebranden. Knud, han fik titlen brandmajor med ret til at bære spanden. Fru Musseschiel på en flot runkedor sad foran slottet i hugget marmor. Tre raske prinser højt fra nord mindedes hesten hjemme. 5 fede kinesere blev som salut brændt af og savut. Og så blev der budt en cocktail af soja, benzin og salep. Og kongen, han rejste sig op og sagde hep. Så sang de omdelte sange. Så åd de 50 meter slange. Så sagde de med et: have tak, majestæt, men vi er nu lidt på diæt. Tre raske prinser højt fra nord svarede kongen: tak selv. Det var vel nok et lækkert bord, sagde Frederik til Axel. Holder du mist af farseret kondor eller af letsaltet alligator? Tre raske prinser højt fra nord spiser nu bedre hjemme. De åd alt, hvad skibskokken havde af mad, med hård hud og fad og et rødt aftenblad. Og dagen derefter, de ringede hjem: vi kommer på onsdag, når klokken er 5. Læg nøglerne ud under måtten og sig, at vi glæder os sådan. Ha' maden parat, husk 3 med tomat og 8 med sildesalat.
Tre raske prinser højt fra nord, nu sig ved livet fryder. De vendte hjem til far og mor og til de danske gryder. Frederik sagde til sin onkel og bror, dengang de sad ved et veldækket bord. Tre raske prinser højt fra nord har det nu bedst.